For skal sgu ikke have noget sponsorat på her. Han skal være clean, du. Ja. Kæft, der skal honke så. Godt over, Vivo. Okay, det der spejlbillede der, det gav ingen mening. Vi er ude i en ørken på det der spejlbillede. Vi holder bare ind i en garage. Kova, han er ikke glad for mig. Jeg begynder at bøffe damage allerede. De skulle komme og bøffe. Kova og Katrine, de er bare på en mission for at tage mig ud, tror jeg. Jeg tror bare alle sammen er... Damage, han er på en mission. Damage, jeg er på en mission. Ej, sej det! Sorry! Og så humper du mig lige bag efter os. Det, jeg lægger lige på tvær. Kova eksploderer! Kova eksploderer! Oh my god. Men jeg væltede, så jeg tror, det er en fordel for Kova næsten. Åh, oh, der var spændende at komme op. Okay, pas på her. Ja, jeg prøver bare at tage... Han prøver at komme ud. Kommer jeg lige rundt her? Jeg synes allerede, at min dune er lidt bulu efter Sakke, han valgte at humpe mig. Ja. Vimse iskruer forrest med 8 sekunder. Åh. Så er du smule. Vi gør det her også. Jeg tager lige en ud i svinget her, jeg ved ikke lige, hvordan det var. Hvem var Kova? Iskruer, han er... Åh, nej. Hvad så, Vimse? Ah, Kova er begyndt til mig. Kova kommer på dig, Sakke. Åh! Ja. Også på dig. Kun på dig. Yes, man. For nu kommer han. Det er Bimse kommer også op til dig. Nej, dumme svink. Nej! Nej! Ja, det er godt. Der rører jeg lidt bagud. Åh, det bliver svært, det er godt, ikke det? Katrine er foran mig nu, hvad fanden? Åh, oh, nu! Kova, fuck. Jeg kommer lige op. What? Det er spændende, det her. Er det Wall Ride Man Dune? Ja, det er Wall Ride Man Dune, der går røg ud på den. Jeg røg også ud. Det kan man ikke. Åh, Pink, han flyver sgu også. Åh, der er strike, det kan lide. Nej! Nej, hvad? Nej! Vimse lærte ikke af sin fejl der. Vimse, han var kalkuleret, så han griefede os, der vil bare køre ind i en mine. Man må ikke køre om på de der gule striber der. Lad være med det nu, kønne. Okay, tak. Hvorfor er det, at du siger mig i hver sætning, og så ændrer du det? Jeg er bag dig. Fordi jeg troede, du var bag. Nej. Det var også Kobe før, der var mig. Katrine skal ud. Ja. Ud med hende. Ej. Ud med hende. Åh, oh, nej. Jeg tager den damage her for os alle. Ej, hvor er det? Ej, hvor er det? Det var... Ej, hvis det var mig, jeg var blevet sur. Det er mig, damage. Nej, du ikke gør. Nej. Jo. Det var iskore damage. Og du er lidt foran, okay. Der er ketchup på, ikke? Jo. Åh, oh, nice. Nej, Sakke! Oh, nej! Ikke at jeg kan mærke det. Jeg ligger nummer 10 lige siden jeg var nummer 10. Hvordan er du bagud, Katrine? Jeg har bøffet hende nu. Hvad fanden sker der her? Åh, oh, jeg er så død i det svinger. Åh, oh, Nufi. Oh, jamen, jeg skal nok også ende over, men... Åh, hvem var det her? Det er mig. Jeg bakker lige til næste checkpoint. Åh, oh, den jamen, der. Please, du ikke skøtter ind på mappet der. Åh, ja. Han ramte skud for. Vent, får du lige samling på det? Ja, altså jeg er ikke for alder. Og ikke. Ej, jeg har lige glemt, at man stoppede der. Han siger en dag, fordi den blev reddet. Oh my... Så røg Ønske. Yep, det gjorde Ønske. Nej, du skal være nødt til at høre. Nej, for helvede. Kønne, jeg fortsætter lige ud. Kom ud! Nej, kør ud! Hvad sker der for en? Kør ham ud! Hvad har du? Play, man. Vi fik den ene ud, jeg ved ikke lige... Jeg kunne ikke... Den er... NEJ! Jeg fik næsten den anden ud! Okay, Damis en triller rundt. Hvem er det der derovre? Altså, Damis, kan du huske mig fra før? Åh, det kunne han godt. Mis han med meget gerne op i røven på mig. Altså, Isko... Han er bare langt forret. Isko, vi kommer ikke videre, hvis du ikke lader mig komme. Den der pæl, det kunne man ikke gøre noget ved. Okay, der kommer Katrine. De burde egentlig gøre det sådan, så der, at man kunne sætte visse steder af mappet, der var ketchup på. Åh! Fuck! Jeg blev fucked op der. Mener han smiley? Ja. Ja, så kan jeg se mod for ham. Åh, han vil så gerne af mig. Han men jeg kommer måske op til... Jeg ender som 10'er. Jeg tænkte, jeg kunne hente det. Det kunne jeg ikke. Kunne, det fucked mig mere op, end vi gjorde det andet der. Men er det dig, der er der? Nej, hvis du skubber lidt der, Singer. Så er jeg nødt til at prøve. Hvem er der, røg ud der? Åh, Kova. What? Er jeg på anden pladsen? What? Ja. Hvis du går op og spørger ham, så siger han sådan, nej, det er ikke noget for mig. Det er jeg ligeglad. Jeg spiller også bare for... Jeg var blevet møgsur. Det var hans anden plads, han smed der. What a comeback, Ann. What a comeback.
Water comeback? Vi skal bare have Nuffy op os. Ja, jeg er bare faldet. Under, eller er det lige meget? Ja, over. Oh my god, dammit. Jeg er fucking hurtig! Jeg er fast as fuck mig! Er der catcher på mig? Hvem er det, jeg er ved at få? Det var mig, din cunt! Og du giver altid skyld til mig! Kom an, når man tager den op igen! Ja, man kan lave hurtige comebacks der. Jeg flyver for langt! Du fløj i fucking langt! Du fløj ikke bare for langt! Jeg fløj bare mega langt! Jeg kan ikke stoppe! Nu tager jeg dig hele vejen ned fra igen, tror jeg. Oh! Der mister han landet op i krammen! Han blev bare kran! Der er kranalarm. Åh, tak Vince. Der var jeg sgu lige ved at gå bagvej. Ah, jeg landede også op i kranen! Fuck, Kova han fløj. Jop. Hvor mange laps er du på den her? To. Labis. Okay, new personal best her. De fleste de når. Er der catcher på? Ja. Nej, det er mig. Er det dig? Ja. Hvorfor tror du Værsinger fløj så meget? Det er jo heldigt. Jeg får ikke indhentet nogen som helst. Anden han er blevet 10 sekunder hurtigere siden jeg. Det må jo her. Ja, der er meget slipstream. Stadig. Men catch-up. Er du sikker på det? 100. Ej, jeg glemmer også style. Det er jeg lige rundt om det sving der, jeg ved nu. Nå, det er verdens bedste comeback historie det her. Sådan. Nej, jeg når ikke overhælde nogen her. Dang it. Bedre end Kim Kardashian. Ja. Hey, because come. On her back. Hehe. Der har blivet skrevet sangen om det her. Ja. Vil ikke sige det. Please, jeg tror, kom Katrine i top 3. Eller så er jeg forkert. Så bliver der skrevet sangen. Ja, det kan. Hun blev andenpladsen! Kom på andenpladsen. What? Tror I, det er Kova, der har kørt for hende? Nej. Det var ikke sødt sagt. Høj, jeg fik bedste lap! Woohoo! Pantone. Er den lort? Det er en brisur, den hurtig. Ja, den hurtige Panther. Too late. De siger too late. Ja, ja, fint. Fint, så bliver det en brie. Er det brioso? Det bliver en brie. En brie. Det bliver sgu noget brioso. To pantorer. Jeg har taget et eller andet, jeg ved ikke, hvad det er. Jamen, da de skrev too late, der valgte jeg det jo ikke. Nej, det ved jeg godt, men der er to af dem, der er pantorer. Jamen, det er jo... Jeg har også en eller anden... Jeg ved ikke, hvad det er. Åh, den er fast as fuck, boy, den her jo. Ja, jeg tror, den vælter ned. What? Det tror jeg ikke. Slipstream. Det er en fucking terning. Jeg er slipstream. Jeg er slipstream. Jeg kunne gøre bare ikke at køre ind i mig. Jeg nåede at reagere. Det kom lige der. Altså, oh der my god. Dig. Jeg nåede at reagere. Ved I, man. Det er ikke altid andre skyld. Nej. Jo. Nej, det er det ikke. Okay, så. Det er svært at diskutere med den. Hvordan er det en overraskelse for ham? Det havde ikke lige så kommet. Ej, my god. Ja, NP. 180. Åh, shit. Der drejer jeg lige sakken for ham. Sakken! Ej, nu, så skal du kraftedme også selv dreje. Jeg drejer! Jeg kan jo ikke dreje ind, jeg kan køre ind rundt. Ej, nu. Oj. Fik reflexes. Man må ikke på den måde der, det er så farligt. Så kan, hvis jeg drejede før, så var jeg kørt direkte ind i den der klump, der var til højre. Oh, den... Ja, men der skulle du så også. Oh my. Ja, det er ikke din bedste bil. Bare kørt direkte ind i en væg. Det er sådan. Wow! Det er 6, det der, tror jeg. Ligger du nummer 6 egentlig nu? Det kunne være sjovt. Det var sikkert roligt. Ja, det kunne være sjovt. Okay, hvem tager slipstream på dig, Sakke? Der bare er bare kører rundt i tjejen. Hvem var det, jeg rettede op? Var det dig, V-man? Nej, jeg er stukket af. Min hjul, det sidder lidt småskæve nu. Hvem aner du? Ja, jeg er bættet på Nufi, tror jeg. Oh my god, no way. Lige så snart vi kører compact, så er jeg der. Ja. Katrine. Okay, så du once in a lifetime ting. Hvad så? Hymne? Hvad? Så vælger jeg fucking Pantone, fordi det synes I, så, nu er fedt. Og så vælger du at smadre mig, så tænker jeg, nu er der ikke nogen, der vælger Pantone, det er okay. Og så vælger du bare at smadre mig, selvom jeg kører den dårligste bil.
Det var det, Bimse, der skrev too late, så valgte jeg da også noget andet. Jeg valgte også Nota Bil. Ja, det er fint nok, I valgte noget andet, fordi han skrev too late, men at du smadrer mig ind, når jeg vælger den dårligste bil. Jeg smadrede også Værsinger, og han var heller ikke tilfreds, og vi er på hold. Så... Nej, der blev virkelig teambil. Ja, amen, altså. man kan jo ikke styre den her ISK, den er lort. Jeg skal lige huske, at vi er rigtig... er det med teams? Nej, hvad er det? Den sumo-mode. First to win two rounds. What? Teams 2. Okay, er vi team 2 igen, eller hvad? Fuck. Er vi sammen? Er vi red coats eller blue coats? Kom over til mig, hvis I kan se en blåhåret en, så er I på det rigtige hold. Kønne! Jeg kan ikke skifte! Kom herover! Det kan jeg ikke! En damis skal ud! Det er damis, der er på... Vi kan ikke skifte. Fuck. Er der team balancing på? Nå. Lidt. Vi kan godt skyde hinanden. Åh, det har vi spillet før med andre biler, det her. Nej, vi skal ind i dyven, og så ned og køre rundt. Vi ser deres dæk. Jeg prøvede lige at skyde en. Altså, det er, jo, er det bare det hold, vi er i her, eller hvad? Altså, hvor... Ja, ja. Ja, det er lidt svært. Jeg har punkteret Kobe. Kønne op! Nej. Fuck, kønne op! Nu vil jeg tænke på alle de gode tider, vi har. Og man også folk ud. Ja, op i toppen. Og jeg skal lige... Okay. Kønne på for mig op. Jamen, fordi det er jo det er de hold, vi er i. Isko, ja, okay. Din svin. Jeg fik ham. Nice. Ej, det var... Ej, det var ikke en spillerkønne. Jeg kommer ikke back production. Ja, Kova ligger ned. Jeg kan skubbe ud. Nej. Jeg redder Kova. Nej, kønne. Det er en lang spiral, når du går ned igennem her. Wow, what a save, Nej. Ja, så er det ude med kønne. Hvordan? Vi chiller hernede. Undskyld anden! Nej, ej! Wait, den chiller stadig. Jeg svømmer rundt. Jeg skal ud! Hvordan kommer jeg ud af den her bil? Jeg kan ikke komme ud! Hvordan kommer jeg ud? F. Nej! Det er farligt. Husk at hoppe ud af bilen, når jeg ryger ned. Det er lige meget, hvad jeg selv smidt ud af det. Nå, okay. Hvor er Værsinger ude? Ja, han røg også. Kobe spiller crazy. Så er langt ned. Så vi ikke skal vende et minut. Kan jeg bare ud? Ja. Hvordan gør jeg det? Nej, det er Værsinger. Det er Ivan, der skal ud. Nå. Nå, okay. Jeg kan ikke rigtig komme ud af bilen. Bare, jo, kan du godt trække ned eller sådan noget? Vi skal ud. Wait, vandt I nu, fordi mig bømte sig? Ja, vi vandt. Wow! Typisk Værsinger snyde på det. Wow! Siger man skal hoppe ud af bilen, og så lade være? Værsinger forstår det ikke. I må gerne få et gratis win, hvis det er. Hvad er det? Det er sgu fair play, det der. Ja. Lad os lige gå op i den anden chat, og så bare klap. Han forlod ikke, han blev kigget og spillet. What? Ja. Ja. På samme hold? Nej. Ah! Nej! Var det hvad jeg var? Ja, det var det. Round winner. Jo, altså nu for mig. Jeg fik et kill på det. What? Hvis der er en rundt mere, tænker jeg, at vi bare hopper ud. Oh my god. Jeg skyder. Hvor mange runder er der? Det første tre. Nå, Spål. Så bare lad dem vinde. Hvad er det, blå? Ja. Vi løber ud. Blå løber ud. Ja, vi... Ja, lad os lige prøve at skyde efter dem. Nej. Jeg er på blå hold nu lige nu. Jeg har hoppet. Alle hoppet? What? Hvem er det, der flyver her? Der vidste jeg, den der. Ej. Fuck, slåsser jeg dig. De overvede ikke. Vi gælder ikke det her mere. Let's fucking kill det der, ikke? Ja, vi synes aldrig bare. Det var det første tre, så Damis hoppede lige ud. Jeg tror også, det er sjovere, hvis det sådan var rigtig hold mod hold. Nej, Damis vandt. Nej. Nej, oh, så kommer du mere. Så spiller vi for det! Jeg skyder. Okay, så er det... GØR! Ja, og Bimse han fik ikke et ben, så... Jeg kører ud! Jeg er død ikke! Nej! Kønne... Dø, kønne! Nej, så kommer du spiller Rainbow Mobile. Fuck, det er kønne gaming! Yeet! Nej. Jeg håber kraftigt, at der er nogen, der er klar til revenge. Han var langt ude. Ja, men det er bare os to. Jeg kommer. Ja. Nej! Åh, ja, I mean! Jeg skal lige ud. Hvorfor gider den ikke ud? Man skal ned. Nej, man skal ned i røret. Nej. Jeg er stadig i live, jeg hænger fast. And, ikke lad dig blive mobbet.
emote for ham. Eldant ham. Ja. Tag caps lock. Tryk caps lock. Ej, det var lort. Ah, men for helvede. Hvad? Crash it. Se nu det op. Vi gjorde det, boys. Det tager jeg som, at det var det sidste. Skal vi bare køre normalt her til sidst? De to sidste? All out, ja. Lad os. Væk. Så gad du ikke mere, eller hvad, sorry? Han crashed os. Du crashed os. Hvad for en bil bruger man i det her? En lille Wagner. En Wagner. Jeg kan til 20 igen. Er det bare alle mod alle, eller hvad? Ja. Okay. Jeg tænker alle mod kønne. Hallo Isko, synes jeg skal være sød, Isko. Altså, jeg synes, der skal være straf for, at man smadrer nogen i en ponto. Hvordan er det, du har spillet hele det her game? Det har bare været ondt, ja. Mig? Nej, anden. Nå. Okay, Isko. Så er der kørt ind i væggen, det kan jeg da ikke gøre for. Former teammate. Nej. Du kørte direkte ind i væggen, så kan jeg ikke bare stoppe, altså. Trine, hun synes, det er rigtig godt ikke at lytte efter mig og forklare, hvad der sker. Ej, det er selvfølgelig uheldigt, det der. Ærligt. Jeg havde lige forklaret, hvis jeg sagde, hvilken bil, du skulle køre. Så havde jeg også forklaret, hvordan jeg skulle køre. Ej, da du sagde pantotryk, er du klar over, hvor mange jeg kunne købe? Bims, hey, det er jo fordi, jeg regnede jo med, at folk ville tage pantotryk. Ja, vi kommer lige hinanden ved. Jeg er sikker på, der er cash op i det her. Det føles ikke som om, der er cash. Nej, det kan godt være, at der er så mange sving, man ikke rigtig når at komme i fra. Der er ketchup på. Åh, det er fint. Der er ketchup på. Ja. Nej, jeg fik ikke checkpoint ud. Nej. Nej. Åh. Åh, Bims, det er en sjov at køre lige ud. Hvem sagde han med mig? Åh, hvem sagde han så blod? Jeg var på væggene og alt muligt. Men det har ja, vi skal op og flyve. Det er lidt kedeligt. Okay. Ah. Men de der, hvor de bare vi skal lige dreje, Bimse. Hej. Så. Tak for sidst. Ja. Jeg kom fra Bimse. Det er skide godt. Anden, han bitter simpelthen på sig selv. Han har fået selvtillid. Han startede rent dårligt ud, og så lige så stille, så stiger han bare op. Ja. Det var fordi Isko, han sagde, at vores vej er lidt stille og roligt, så tænkte jeg, så vil jeg lige prøve at køre ham ud. Det er god timing, men Wow, og det... Nej! Okay, jeg hver sig, han skal bare dø. Det er min mål, den her. Jeg kører en lille lorte bil. Så vil jeg sige, at så anden er utrolig god til at køre. Jo, det kan jeg godt. Det er han også. Tak. Ikke så langsomt. Ej, det er fint. Ja, okay. Jeg kunne ikke finde den. Nå, jeg ved os. Overhældte mig ikke. Jeg har lige kørt ud over fucking mappet. Fordi du havde så meget hvad hedder det? Det der. Hvordan jeg blev ved med at køre over mappet? Det er godt forklaret, Værs, ikke? Ja, men det var så godt forklaret. Jeg formår at køre ned af klippen, og så op igen. Ja, men altså, jeg røg også ned ad klippen. Jeg tror, det var derfor, vi hentede dem. Nej, hvad er det? Måler lige det her nu. Jeg har altså shit bil her. Der er i de der sving der, han har lavet sådan en små rammer. Det er fordi, jeg er på eventyr, kan jeg bare rulle. Det har jeg set, Damis. Jeg er bare, lidt en kont. Jeg tænker bare hver gang, jeg skal ikke i nærheden af dem der. Man ved bare, det spild af tid, når man ikke kan færdiggøre det. Hvorfor er det, jeg ser en nede på stranden? Ja, jeg var på eventyr. Det er bare lige, jeg har fået ferie, jeg tænker. Det er bedre på stranden. Lige mærk på vandet. Er det koldt? Ja, lidt. Jeg laver lige skøl her. Nå. Jeg elsker, at du ligger nummer 8. Ja. Ja, det er også sidst. Jeg er bare 10 gange bedre end Kjell. Der er to, der er lige nu. Nå, det er derfor. Jeg tænkte, at man kan lægge noget hovedet. Katrine! Close fun. DNF'ede du ikke igen? Jo. Heldig, det siger du. Det synes, det er et dårligt game, der. Det her. Det er meget kæld. Jeg vil sige, jeg er glad for, at vi ikke kører to laps. Anden. Ja. Ja, Anden, han også på en pariah. Valgte jeg den forkerte jester? Det gør jeg ikke. Ja. Jo, den anden er, der er meget lidt forskel. Den anden er bare hurtigere. Ja, den er grimmere. Den er grimmere, men hurtigere. Kørte du også en massakro? Utroligt. Ja. Isko. Hvorfor er det utroligt? Restart, no way, kid. Jeg ved ikke, hvad der skete der.
Så anden plads til mig. Super godt. Det er jeg glad for. Mindst, hvad er bedre end Luigi.